sommerfuglen kommer ud af sin puppe. Ben. Hvor har jeg 4 ben? Og poter. Jeg er en hund. Så man lige ventet 3 måneder for at blive en sommerfugl. Og så bliver man en hund. Det er altså simpelthen bare for meget. Det er lort. Hallo, Julia, hvad laver du? Så er du til billeder af mig? Hvad? Står du til billeder? Står du til billeder, hund? Står du til billeder? Står du til billeder? Ja. Hvad så? Slut.